Velkommen til Supermad. En række madprogrammer, hvor vi gør sund mad nemt. Nemt, fordi at vores retter ikke er overkomplicerede. Nemt, fordi vi ligger her på YouTube, hvor vi forhåbentligvis lige nu er på din tablet eller telefon ude i dit køkken, hvor du nemt kan stoppe og spole, som du vil. Og nemt, fordi at det er sund mad, der smager ekstremt godt, og derved bliver noget, du nemt får lyst til, frem for det usunde. Efter mine sidste madprogrammer var der mange, der efterspurgte nogle af mine opskrifter på sund, men velsmagende mad. Derfor synes jeg, temaet for mine nye madprogrammer skulle være sundhed. Jeg ved noget om sundhed, men jeg ved ikke nok til at kunne lave en hel række programmer om det. Derfor har jeg taget min veninde og min egen sundhedsguru, Nicole Punzi, med mig i køkkenet. Tak fordi du er med, Nicole. Selv tak. Tror du, det bliver godt det hele? Det bliver rigtig godt. Vi glæder os rigtig meget. Og Nicole, hvad starter vi med i dag? Matcha pandekager. Åh, det bliver godt. Nicole, matcha pandekager. Mm. Hvorfor har vi valgt at tage det med? Det er fordi, du godt kan lide pandekager. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg elsker pandekager, men vi har så lavet en lidt sundere version sammen. Mm. Og fortæl lidt om de ingredienser, der er i. Jamen, vi har valgt havregryn, og det er simpelthen, fordi det er fyldt med fiber, så de er sunde. Så er der noget mandelmel. Og den gode rismel. Ja. Den har jeg jo ikke rigtig brugt så meget, før jeg lærte dig at kende, vil jeg gerne ærligt indrømme. Og det er ligesom den glutenfrie variant af hvedemel. Kardemomme. Ja. Skal vi have i? Jeg elsker jo kardemomme. Jeg synes, det er det her virkelig undervurderede krydderi, der får en til at tænke sådan helt Arabian Night, ja. Ikke? Ja. Vanilje. Ja. Og der siger du, at du godt kan lide rigtig meget vanilje, så vi fyrer godt på her. Yes. Så skal der selvfølgelig lidt salt i, så der tager vi det lidt. Skal jeg tage bananerne imens her? Ja, så tager vi to æg i her. Det er jo godt protein, så det her det bliver jo proteinpandekager. Ja. Fordi der både er æg i, og så bliver manden. Manden indeholder også proteiner. Så på den måde er det jo godt måltid om morgenen, ligesom at få proteiner, fedtstoffer og kulhydrater. Mm-hmm. Så det sørger vi for her. Okay. Jamen, vi tager rismælk i for at få noget hvede i. Og ellers så kan man jo vælge andre mælkeformer eller bare vand. Og Nicole, fortæl os lige lidt omkring matcha. Jeg var jo ikke så meget til matcha før i tiden, og så fortalte du mig ligesom, det handlede om, at man skulle have det på den rigtige måde. Mm. Af nogen, der vidste, hvad det var, de lavede, og tog mig på en matcha bar faktisk, hvor jeg fik den her cashew latte matcha, som vi også kommer til at få her i dag. Og så blev jeg jo solgt. Det er jo grønt te, pulver, der er blevet blendet, så du får hele teen, i stedet for kun udtrækt af teen. Det er jo altså proppet med antioxidanter. Det er det, der er med hele det her matcha-show. At man plejer at sige, at i en kop matcha, eller i sådan et mål matcha her, der får du, hvad der svarer til 12 kopper grønt te. Eller i hvert fald antioxidanterne for det. Når der vi snakker generelle tal, så er matchaen altså helt op og støde i forhold til goji-bær, tranebær, blåbær. Så virkelig sundt for en, og nu i vores pandekær. Lad os blende det op, Nicole, og så opvarmer jeg panden her, og så er vi snart klar til at lave nogle pandekær. Yeah. Når jeg laver pandekær normalt, så vil jeg bruge smør. Når det er, at jeg skal lave den her lidt sundere version, så bruger jeg enten olivenolie, eller også så bruger jeg, når det er, jeg gerne vil have, at det skal være ekstra lækkert, kokosolie. Og kokosolie, hvorfor er det, at det ligesom er vokset så meget her i løbet af det sidste stykke tid? For det første er kokosolie rigtig godt at stege i, fordi det kan tåle en høj temperatur. Så smager det jo også rigtig godt, synes jeg. Rigtig fint til pandekager. Og så er det bare et super godt fedtstof. Jamen, vi steger i kokosolie, og så er der snart lidt lækre pandekager. Nicole, den sidste pandekage her er lavet. Og som noget varmt at drikke, dejligt lækkert her til vores morgenmad. Så laver vi altså de her cashew matcha lattes, som du har introduceret mig for, som jeg er fuldstændig afhængig af.
Og det lyder mere besværligt og fancy, end hvad det egentlig er. Ja. Det er matcha-teen, der bliver blandet med en cashew-mælk, som simpelthen er lavet på cashew-nødder. Og vi viser i et af vores andre programmer, hvordan at man laver den her fra bunden af, som faktisk er ret simpelt. Men nu har vi den bare her på flaske. Du har været så venlig at lave den i går. Og hvordan laver du så latten her? Jamen altså, nu har jeg så sådan en mælkevarmer, men man kan også bare varme det op i sin gryde. Så gør jeg bare lige sådan her, sådan, så der ikke er nogen klumper i. Ja. Så kan jeg godt lide, at man bare lige putter en meget lille smule kogende vand, 70 grader. Ja. Så det ikke ødelægger teen, antioxidanterne. Og så pisker jeg det bare lige rundt, sådan, så alt teen er med. Så hælder jeg mælken, som vi har varmet. Ja. Pynter vi lidt. Voilà. Så fint. Okay, jeg prøver. Oh, det er så godt. Det er simpelthen den her sødme, der er for cashewnødderne, jeg bare elsker. Ja. Og du får, altså det her, det er nærmest ligesom for mig i hvert fald energimæssigt, koffein er der en del i, så det kan også være et alternativ til morgenkaffen. Og det bliver helt perfekt sammen med vores pandekager. Lad os få noget på tallerkenerne. Jeg håber rigtig meget, at I kunne bruge det til noget, og I vil se med i resten af vores programmer om super mad.